Hej og velkommen til. Christian fra Surfmore, og i dag skal jeg snakke om vores Surfmore balanceboard, som er vores standardmodel. Den kommer lige ud af kassen her, så får den lige pakket op. Upsi, pakket fint ind. Lad os lige få den åbnet. Med til det her balanceboard, der følger der to ting. Der følger vores korkrulle med, som du kan se her. Cylinderformet korkrulle, og så følger der selve balancebordet med, som du kan se her. Sådan jeg sætter den ud bagpå. Vi har lavet klodser på begge sider, så man ikke skrider ud over, hvilket er lidt anderledes fra vores Balanceboard Pro, hvor der faktisk ikke er nogen kanter på. Så det kan man vælge, hvad man er mest til. Derudover så er Surfmore Balanceboard lavet med en skridsikker overflade, så du står rigtig godt på det. Og så fungerer det selvfølgelig på den måde, at man tager sit board, sætter på jorden eller gulvet, det viser jeg herefter, og så lægger man korkrullen ned under, og så kan du ligesom stå sådan her. Så prøver at lægge den her. Så står du ligesom og balancerer sådan her på den. Og så kan du faktisk bare stå her, træne din balance, få en bedre core og få føling med det. Og som sagt, det er det oplagte valg til dig, der er surfer, står på skateboard, står på snowboard, ja, eller egentlig bare vil have en sindssygt god balance, for det får man virkelig. Forskellige øvelser, man kan lave her. Jo længere du kommer ned, jo sværere kan det også godt blive. Nu har jeg stået en del på det. Tak fordi du så med i vores video her om Surfmore balanceboardet. Har du nogle spørgsmål til produktet, så hop ind på surfmore.dk, og så sidder vi klar til at hjælpe med at besvare på de spørgsmål, du kan have.